Jeg ved ikke, hvad den. Den. Okay, er du klar? Okay. Vi så. Okay, er du klar? 1, 2. Og man må godt smile, men man må bare ikke grine. Okay. Er du klar? 1, 2, 3, nu. Er du klar? Ja. Er du klar? Okay. 1, 2, 3, nu. Ej, hvor sejt! Ødelæg det væk. Gør lige det. Jeg prøver, men jeg har ligesom ikke en perfekt. Jamen. Ikke. I mere. Okay. I mere.